Joachim. Hej Bubber. Kom indenfor. Jeg skal besøge din hund. Baloo. Hvad har du tænkt mig? Ja. Hej Baloo. Hej. Den er 8, men vi er lidt i tvivl om den er 9. 8 eller 9? Ja. Hvad er det for en race? Det er altså en kernterrier, halvdelen af den. Ja. Og så har den jo det der andet i sig. En pudel. Nå, det er en pudelhund. Har du en pudelhund, Bubber? Hold kæft. Og jeg ved ikke, det er, fordi der er ikke noget vejen med en pudel. Nej, det er der da ikke. Du er ikke nogen pudel, vel? Nej, lidt. Nej, det er du ikke. Det er, men den er mere kerntager, end den er pudel. Har du nogensinde pisset indenfor? Ja, den var lille. Faktisk gør den det stadigvæk en gang imellem. Gør den det? Kan vi gå ud så? Eller hvad? Jamen, det kan godt være, den skal tisse. Skal vi ikke bare gøre det? Kan vi satse? Det kan vi godt. Hvad, kan den bedst lide at gå lange eller kort tur? Jamen, den kan godt lide at gå lang. Jeg tror sagtens, at gå 10 km uden problemer. Uden problemer? Den elsker det. Det er også en pudel. Prøv at se, nu går den over og pisser. Nu pisser den. Bubber, vi skal igennem nogle spørgsmål, som vores kære seere, de har sendt. Okay. Og det første spørgsmål, det er, var det dig eller konen, der ville have hunden? Det er min kone og min datter. Kone og datter? Ja, de vil aller helst have hunden. Okay. Hvor lang tid har dig og Baloo kendt hinanden? Vi fik ham, da han var bitte lille. Jeg tror, min datter har et billede af, hvor hun står med ham, altså hvor den nærmest sidder sådan her i hånden. Der var den 2 uger. Ja. Hvad hedder det, Bubber? Hvis du nu skulle have en anden hunderejsende end en pudel, hvad skulle det så være? Jeg kan jo godt lide store hunde. Nå? Jeg ved, sådan en, der kunne hedde King. Okay. Sådan en rottweiler. Ja. King. Bubber og rottweileren. Jamen, jeg synes bare, den der... Pus. Ja. Pus. Og sådan, okay, sådan en dræbermaskine. En vagtun, ja. Baloo er da også lidt vagtun. Jo, det er han da. Bubber, hvordan fandt I egentlig på navnet Baloo? Det var min datter. Okay. Hun ved jo godt, at jeg er allerbedst kan lide store hunde. Og så siger hun, jeg ved godt, når vi får hunden der, hvad den skal hedde. Så siger jeg, hvad skal den hedde? Den skal hedde Baloo, ligesom bjørnen i Junglebog. Og den er kæmpestor. Den er jo kæmpe mega stor. Går den uden snor? Ja. Okay. Nå. Det gør den. Og ved du, hvad den så også gør? Ja. Så stopper den, når vi kommer til en gade, hvor den ved, den ikke må gå over. Så stopper den? Skal du bare se, når vi kommer til en... Jo, 100! Den står på fortovet lige rundt om hjørnet. Skal vi ved? Det gør den. Det kan vi godt. Jeg løber derhen. Ja, det er godt. Så se. Der var den jo. Der var den. Det er det. Ej, det er irriterende. Så nu ved vi godt, den skal derover. Det ved den også godt selv. Nu står den her. Ej, okay. Og så siger jeg så, værsgo. Og så går den over? Så går den over. Hold kæft. Bubber, jeg tænkte, hvad hedder det? I virker som om, I er rigtig gode venner, der er Baloo, ikke? Jo. Der, altså, kan man lave sådan en lille test om, altså hvis nu for eksempel du stod der, ikke? Ja. Så vi ser, hvem den kom hen til okay, først. Lad os prøve. Men der ved jeg, der kommer den jo til mig. Ja, ja. Kom, nu ser vi. Sæt dig ned, og nu bliver du der. Du bliver der. Altså, Hvad sker der, Joachim? Jeg troede, det var en loyalitetstest, det her. Jamen, det er det også nu. Okay, er du klar, Bubber? Der er snyd med det der. 3, 2, 1. Baloo her, den. Baloo. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Baloo! Jeg troede, I var bedste venner og hundens bedste venner og alt det der. Det vil altså sige, Baloo, du er mere loyal overfor Joachim. Overfor mad. Overfor mad, vil jeg nok sige. Jeg tror, alle hunde ville have gjort det samme. Ja. Der er faktisk også kommet nogle spørgsmål til Baloo. Jamen, lad os tage dem. Baloo, hvad gør du, når du skal lave pølser? Kan du bedst lige at gøre på græs eller asfalt? Græs. Det er græs. Græs, ja. Er Bubber en god ejer? Så skal du bare nikke, så skal du gøre sådan her. Ja. Ja, den er god nok. Ja. Hvad er livretten? Ved du hvad den er fuldstændig sindssyg med? Nej. Sådan nogle kyllinger på spyd. Fordi de bliver smidt alle steder. Kæft. Og så i stedet for, når de ikke rammer skraldespanden, så ligger de jo rundt omkring. Ja, ja. Så det kan jeg godt lide. Kom. Kom, Baloo. Bubber, der er lige et sidste spørgsmål, faktisk også for seerne. Ja. Kan den nogle tricks, eller? Den kan masser af tricks. Jeg lærer den tricks hele tiden. Okay. Sådan. Baloo her, for nu skal du sove. Hvad? Helt ned. Du skal bare sove. Læg dig ned. Sådan der. Så kan du sove. Perfekt. Og du bliver der. Bliv der. Og det kan den gøre en time. Du bliver der. Jeg skal have noget nu. Hvad skal du have noget nu? Mm. Men det skal jeg da også. Det skal hjem. Du skal lige blive her. Det er lige det, der er tricket. Ej, jeg går, og du passer på, og så siger du værsgo, når der er gået en time. Tak, Joachim. Tusind tak. Det gider jeg ikke. Tak, Joachim. Så er det bare os to, Baloo.